Jeg ved ikke med dig. Fortæl mig din viden. Min viden siger, du skal bare stikke ind, stikke ud og stikke af. Er det rigtigt? Er du dum, mand? Hvad som der kommer en bitch op til dig, ikke hun er respektløs? Hvad er du til at gøre ved hende? Jeg stikker min penge ind i munden på hende, så hun kan tale ordentligt. Jeg får hende til at børste tænder med min pik, mand. Muligt. Jeg siger til den her Colgate, så er det lige nu meget Jonathan Ann, mand. Jeg skulle lige til at sige den joke. Er du dum, jeg så... Hvad skal jeg sige? Er du dum, mand? Jeg tror, jeg har stikket så langt ind, ikke? Hun ikke engang kan trække vejret mere. Okay. Du kan bare se min pik ind i hendes hals. Er du dum, mand?